Jeg er Pernille Arne Søborg. Og jeg er Mads Arne Søborg. Jeg er indretningsdesigner. Og jeg er livsstilsekspert. Og som man nok kan regne ud, er vi familie med hinanden, fætter og kusiner. Og vi glæder os rigtig meget til at komme på Horestas årsdag 2022 for at holde oplæg. Alt handler i dag om oplevelser. Unikke oplevelser. Lokationen, den gode fortælling og det skarpe koncept er fundamentet for den fremtidige hospitality-oplevelse. Og det glæder vi os til at komme og fortælle meget mere om. Og måske også give nogle gode tips til, hvordan du kan skabe den unikke oplevelse for dine kunder. Så vi ses den 24. november i Øksnehallen. Vi glæder os.